Hvor er det en fesen start. Færdig. Har du startet tid? Jeg har. Kør bare for mål af. Og så Dirk. Og så en elegantier. Tofte, kom nu op og bryd. Men er der nogen af der får nogen at takle? Ja, det er vist, du skal lige have den op på skuldrene, ellers så forstår du hovedet. Hej Jørgen, jo. Han falder over. Hej Jørgen, Troels. Bare læg knæene over. Dirksen, er du okay? Jeg kan aldrig gå. Kom så, Dirks! Hold kæft, det er godt. Okay. Det skulle godt prøve, tænker jeg. Bare skyd! Og gav ikke kedeligt før. Ej, hvor er det kedeligt. Så hylde op og presse. Kom nu lidt, drenge, mand! Du skal tage mig op, der står der. Jeg kan ikke komme op. Hvor lang tid skal de spille? 10 minutter. Nå. Kør, ting her! Jeg står bedre end i virkeligheden. Så kom herover, så skal jeg spænde dem. Der var to, Dirksen! Frederik, kom nu ind og mos med det. Det er godt. En er godt. Så vi skal låse lige og spænde der. Stop lige tiden. Skal jeg stoppe? Ja, stop.